velkommen til den her video. I dag der skal vi se min ven og spille Solo Cash Cup. Og det var også mig, der var med på kanalen lidt tidligere i dag. Jeg skal bare tjekke min film. Det Han er jo selvfølgelig the one and only Fri, min bror. Nej, han er Oliver, selvfølgelig. Og vi skal bare lige se ham og spille lidt Solo Cash Cup. Den her video, det bliver nok min længste video nogensinde, så jeg håber ikke, den kommer til at fylde for meget plads på min computer. Der filmer det så godt, og så er det lidt over 2 timer. Det var 2 timer, der skal lidt mig. Der slap jeg lige min telefon. Det er bullshit. Jeg fucker med Snapchat. Det er fordi det er så meget stærkt. Bare lige så vi ved det, jeg er igennem et bro, der hedder Vedil, hvis vi kender ham. Vedil, han er ingen i byen. Der er en lige her. Han er ikke særlig pro, men han er faktisk fint nok god, mand. Edit, han kan bygge, han kan alle standarderne. Blæst ham for helvede. Gabu. Jeg tror også, at det der skin med deal, han bruger, så hvis lige... Jeg ved ikke, om bro! Ikke være så paranoid. Han har over $300,000 earning. Bro, gå fucking Westside mode på ham. Gå Westside Florida mode på ham. Spørg bare lige, hvad fanden ved du om Fortnite? Har du spillet det spil? Jeg har 1000 timer derpå. Ja, jeg har 5 gange så meget. Og det ved jeg ikke. Ja, det er de fint nok meget næsten. Jeg kan da svært at spille der 4-7. Jeg har ramt nogle ret syge fysik i husk, jeg bare klippe af det. Det er dengang, hvor jeg ikke vidste noget computer af. Jeg bare sad og spillede de 24/7. Jeg var ikke vidst, hvad jeg skulle. Men du har ham! Nej, bro, du kottede ham i lagging for hårdt. Han så nok en skide buks eller ham der. Holy fucking shit. Jeg tror rent faktisk, du vinder tølle. Hvor var ham, der skudte dig? Hvor vil han? Det her. Ja, man har ikke så meget. Det er sådan der. Han har mat, havde han ikke? Det er bare rundt om 2-3. Bro, du har ham. Han er i hvert fald i busk, jeg caller, han er i busken. Nej! Og det er lidt stack game, det her. Og lidt smule. Vi skal helst ikke derover til venstre. Vi skal op på that side, hvis der er en medalje derovre. Ja, jeg kan så heller ikke højre og venstre, desværre. Ja, det er lidt mere til lyscykel også. Jeg skal lige hurtigt noget, så jeg håber ikke, du dør i mellemtiden. Ja, det siger også. Vi bare lige sidder her lidt chat, man. Satan med chat, man. Det var ikke så godt, det der. Se, jeg ved ikke lige, hvad skete der chat. Satan. Øj. Til bilen. 16 på plads. Vi er oppe på de 600.
et nyt game. Så jeg bare lige, om der er nogle procent. Så vi lige finde noget, om vi lander, om vi lander gay farm, eller hvad vi lander. Så vi skal bare sådan noget lidt stille roligt, når vi går efter. Bare lidt spot af nogle bro. Snowman er ham, jeg ved ikke, om den er den fake. Og der er rimelig mange mere, så vi er rimelig contestet her. Nu er hvis vi kan... Hvad den tid herovre? Ja, det går han der på. Vi er virkelig presset, hvis vi tager midt, men det er sgu det, vi er nødt til. Der er lavet en flækning. Den white mask kunne være dejligt, det er et start. Så vil jeg have den her meget bedre. Det er til at bruge. Hvis vi lige kan forfølge det, så er det bare hurtigt over contesten herovre. Vi siger, der er allerede skrevet det. Lad os bare se, om han er derovre. No. Det er over ved tankstationen. Der er rimelig mange land derovre. Lad os se, om der er i den her. Ja, vi kan lige få lidt med til. Det er bare scoutet, som der er nogen. Så er vi bare lige. Jeg ved ikke lige, hvad der sker her. Der er også den her. Der er blevet lootet der, kan jeg se. Og der er et andet. Jeg simpelthen ikke komme igennem der. Ja, 4 til Mikkelsen sidder her. Eller Mikkelsen giver mig 20 kroner til den her. Åh, ja. Jeg er tilbage som... Det er det mit andet game. Er det, bro, jeg så det just at dø. Det var meningen, jeg skulle ind og gøre noget, og så skulle jeg på toilettet lige pludselig. Så når jeg kommer tilbage på en værelse og tager min telefon, så ser jeg, at du sidder i bare. Det kan sige, der sidder han i en busk. Kommer han med sådan 120. Jeg håber godt, det der er lige henne. Rigtig andet ham der. Så vi skal altså lige sådan void. Nu er så mange masser til her. Et billede tilbage. Det er ikke det her. Perfekt. Hvor er det? Du kan egentlig gerne høre min gamle mikrofon. Ja. Du kan godt høre den.
kigger på Prøv at trækstationen, høre, der det her skal det er se min farven gamle lidt. mikrofon. Hvad siger du? Det er min gamle mikrofon. Ah, Er den god? ej, det er den fandme Jeg ikke. har aldrig hørt den før. Den er fandme Ja, lav. men jeg gør lige sådan, jeg kan høre den selv. Her. Vi hopper jump lidt her, så vi ikke lige er fuldt ud spam med hinanden. Ej, kan du godt lige skifte tilbage? Jeg skulle lige min gamle telefon. Lad mig gamle telefon tilbage. Jeg kan ikke høre dig, altså. Det er fisk af mig. Kan du høre mig? Ja, Godt. jeg kan ikke høre dig på min gamle. Hmm. Men virkelig ikke. Du har også min headset-mikrofon. What? Jeg ser ikke. Og min headset, det koster kun sådan 100 kroner. Okay, jeg er også ret fuldstændig. Ligesom mit der koster sådan 1.000 eller sådan. Koster din mikrofon 1000? Ja, det er mit headset her. Min koster sådan 600. Min mikrofon, tror jeg. Eller 400. Du kan lige få en prediction på, hvad for en plads ender jeg på i den her. I den Plads du ender på. Du vinder. Du vinder 100%. 100. Altså, jeg er ikke med Mr. Snowman, så jeg ved ikke lige. Men fucking Mr. Snowman. Altså, hvad siger du? Oh my god, jeg er i game med Mr. Dildo. Han har 400 milliarder earnings. Altså. Er det den næste ting, du siger? Altså, ved du, hvem fucking Mr. Snowman er? Nej. Nå. Ja. Ved du, hvem Typical Gamer er? Det gør jeg. Godt. Hvis man ikke ved, hvad det er, ikke? Og man har over 1000 timer på Fortnite, så har man et problem. Jeg kan se Malle, den lille burger, og det ser fucking klamt ud. Det er virkelig ikke, det har gjort det særlig godt. Ej, de har kastet ost på en dør. Ej, hvor er de klamme. Malte dem. Ej, det er fandme klamt. Jeg skal bare tage såret eller båd med dem. Hvis jeg var der. Vil du godt have været med? Nej. Men det skulle jeg være, hvis det. Hvis I ikke ved, hvad vi taler om, så er det fordi, at min storebror, han er på tur i Jesperhus lige nu. Ja, det er ikke noget, jeg også lidt mærke til. Ja, det går ikke så godt for dem. Så jeg tror ikke rigtig, jeg vil have været med til det. I don't know. Det lyder kinda kedeligt. Jeg husker min første skoletrip. Der var der så mange, der slog sig, fordi vi gik rundt og smadrede hinanden. Det går fandme ikke så godt, det kan vi lige... Og vi hoppede også ud af vinduer. Hvad er det sådan med? Oj! Nu røv lidt dræble mine mål. Jeg så den rigtigt. Se, jeg kan sidde og spille det her lige nu. Ikke. Nej, ikke der nu. Tippe. Ej, hvor han klam. Jamen, det der guitar, der pisser, det er sådan noget. Jamen, så lige vi der først. Er det Mikkel? Hvad? Jeg håber, du kan tage en mute, fordi hvis jeg siger, at du sådan skal mute, så er det sådan lidt vigtigt.
Jeg ser den nu. Bare lige ned til Mik. Ja, det er det. Hans image så på Unishotgun. Så på Det som er ikke så godt, det der. Hvad plads er du lige nu? Kan du tjekke det? Ja, det der. Nej. Ja, så ser vi på det. Ja, det der. Nej. Vil du gerne se, at få level jeg Bro, en af dine venner, han hedder Fat Not Furious. What the fuck? Ej, det går ikke så godt lige nu. Jeg er på 42 point der. Ja, det går ikke. Du er på 26.000. Ja. Det går vist ikke lige helt som plan. Så fandme også næsten K-spillerne. De er gode mine, det er meget gode spil, du spiller mod. Hvor jeg bærer en lille lotteriet. Hvad er det lige lotteriet? Mm. What? I min drømme. Hvem Jeg falder ikke for det, bro. vandt det? Hvad? Hvem? Okay, det er sygt, ikke engang svare. Lad mig prøve. Jeg tror, der er nogle crazy navne i vores game. Hvad nu er det bare her? Jeg tror nemlig, jeg giver fandme snart op. Bro, hvad har jeg sat op for det der, du svarer? Ja, hvem? 私はそれに騙されません。 Spurgte!私はそれに騙されません。 Ikke lige at fucking... Ja, jeg møder interview. Jeg har ikke brug for en læge. Hvis der er nogen, der kan japansk, så skriv i kommentarerne, hvad det betyder. 黙ることを学ぶことはできないの Nej, ですか fix for helvede. Fix det der fucking japansk shit der. Det har det blevet ikke sjovt, mand. Okay, 黙ることを学ぶことはできないのですか jeg skal ikke fucking fixe Jeg det. stopper. Jeg skal video med dig. Ja, stop. Jeg har tænkt allerede, alle i chat, men tænk på, jeg gør det af gratis, for eksempel det. Gratis, jeg fanger endnu for at gøre det. Det var så, jeg lader lige at finde seriøst. Du kan bare prøve det, Pille lige. Er det dejligt? Så, mand! Kung Fu Fighting! Okay. Jeg skal lige hurtigt nu. Ja. Okay.
Vi tog nu, det var ramme en crazy tur. Jamen, han sidder sådan, og det er simpelthen sygt, det. Jeg tror ikke, han faktisk nyder at sidde godt der. Okay. Fuck, det er sygt, mand. Nå, ja, men jeg siger, det var alt for den her video, mand. Det er fedt, Rose, Oliver. Ja, det er til, at han kommer tilbage. Jeg vil bare give op på Lars. Så venter vi bare til, at den CS kommer. For at finde en lås over den. Ja, det er bare lige en bug, drenge. Eller kvinde. Det, vi faktisk har lavet råd. Vi har lavet råd hertil. Var det til Mikkel, han kommer tilbage. Mikkel? Jeg er tilbage. Yes. Whatever. Det var det for den her video. Nå, var det for den video? Yes.